Skævt over. 3 liter røg, der kommer lige. Kom, giv den gas, Andy. Giv den gas, Andy. Andy, lad mig lige se. Prøv lige at kigge op nu. Så kan vi se, hvor skæv du er nu. Okay, du er ikke helt basket nu, men det er god her. Nu skal du prøve, Andy. Nu suger du, Andy. Jeg har aldrig prøvet at sætte ordentligt ind. Skal man inhalere en lille smule? Bare følg dine instruktioner. Så skal jeg lige sige, at det er en 3 liters flaske. Ja, så flasken flækket af den. Det er lidt. Sætter munden nedover. Skal jeg puste ud? Ja, nej, du sætter munden. Jeg vil puste ud, sætter munden nedover, så suger du bare lige mens flasken er med. Bare sug. Bare sug, det er fint. Virker det? Andy. Virker det? Andy, så vidt jeg kan se, så ser du lidt mere skæv, end du var før. Andy, prøv at kigge op på kameraet. Prøv at kigge op på kameraet, Andy. Virker det? Hvad? Virker det? Ja. Okay.